De Røde Heste, 1968 familiefilm. 16. december 1968, 100 min. Farve. DVD-VHS beskrivelse. Landbrugsskolen har netop taget afsked med et nyt hold. Landbrugskandidater efter endt eksamen. Mellem dem er Ole Offe, Kjeld Nørgaard. Efter eksamen rejser Ole til Nyborg. Hjemme i Nyborg bliver han modtaget af sin søster Sara Jane Thomsen. Hun har skrevet til ham, at der går rygter om, at hans forlovede Henriette Lotte Tarp er blevet forlovet med en anden. Ole opsøger Henriette, der forsøger at bortforklare, men Ole har gennemskuet hende. Skuffet og vred forlader han hende. Efter dette opgør planlægger Ole at emigrere til Australien eller Canada for at starte på en frisk. Oles far, Paul Rickard, bliver ringet op af en ungdomsven, sagføreren David Fransen, Karl Stikker. Der er noget alvorligt, han gerne vil tale med ham om. Denne samtale kommer til at betyde en kulkastning af Oles planer. Oles far fortæller om en ungdomsven af ham, proprietær Anders Munk Asbjørn Andersen, som ejer en smuk gammel gård. Enekær, som ligger på Roskildeegnen. Munk har aldrig været nogen god landmand, og derfor ser det ikke så godt ud økonomisk på Enekær. Hans Offe beder Ole om at tage til Enekær for at se, om gården kan reddes. Munk har for nylig bygget stor ny staldbygning og anlagt travbane. Han er indehaver af den kendte røde hestestamme, og derfor er det hans mening at lave opdræt af den i et forsøg på at komme ud af sin håbløse gæld. Men en alvorlig hjertesygdom tvinger ham til at være sengeliggende. Munk har ansat en bestyrer, Stefan Willers Lars Lundø, på stutteriet. Munks anden kone Sita Christa Rasmussen og Willers har fattet sympati for hinanden, og ganske langsomt tilrender de sig al magt både på gården og i stutteriet. Munk har opdaget hendes bedrageri og forlanger skilsmisse. Munk har i tidens løb skrevet under på veksler til anselige summer, og nu har Willers sat Munk kniven på struben. På Enekær bor også Munks søster Constance Else Marie. Hun er en djærv kvinde med hang til en lille en. Munks datter fra første ægteskab, Bente Puk Schaufus, er en sky pige med et lettere handicap. Hun har fået ødelagt sit ene ben efter en ulykke med en af hestene. Så hun halter. Ole ankommer til Lejre sammen med Mikkel Pind, Helge Kjærulf Schmidt. De bliver hentet af Jørgen Sinilje, Christian Aarhoff. Da Ole ser den mærkelige hjemmelavede bil, vælger han at gå selv. Han skyder genvej over marken mod gården. Undervejs bliver han overrasket af et uvejr. Han får øje på en ung pige, der er ved at komme galt afsted med en løbsk hest. Ole afværger det i sidste øjeblik. Senere møder han pigen. Det viser sig at være Bente. Ole bliver hurtigt klar over, at der er gode muligheder i gården og på stutteriet. Hans Offe skyder et større beløb ind i foretagendet. Willers bliver betalt ud og bliver samtidig bedt om at forsvinde. Det var netop det, Munk ventede på. Nu kunne han dø i fred. Inden han dør, beder han Ole og Bente om at holde sammen. Han aftvinger Ole et løfte om at tage sig af Bente. Han fortæller, at Enekær har en flot rød hingst ved navn Junker, med den havde Munk håbet på at vinde det store derby og præmien på flere tusind kr. Willers har imidlertid misrygtet Junker og gjort den kulred. På grund af Oles og Bentes gode rygt og pleje, genvinder Junker snart sin gamle styrke og hurtighed. Oles følelser for Bente er ved at vokse sig stærke. Han frier til hende, og hun siger ja. Men ægteskabet er ingen succes. Hun fortæller Constance, at det er svært at
Vær gift med den mand, man elsker, når han ikke har det samme følelser for en, og at han kun har giftet sig med hende på grund af medlidenhed. En dag møder Sita Munk op på Enekær. Bente vil ikke lukke hende ind. Ole bakker Bente op og beder hende gå. Ole og Bente bliver indstævnet for retten. Sita er i besiddelse af Munks livsforsikring. Fransen mener, at det er lusk. Han prøver at få den omstødt, men det mislykkes. Ole og Bente får en kort frist til at skaffe pengene. Men det ser håbløst ud. På derbydagen gør Willers et sidste desperat forsøg på at ødelægge Junker, men Ole kommer i rette tid til at stoppe hans forhavne. Ole beslutter selv at køre Junker. Alle på Enekær har sat deres penge på dem. Startskuddet lyder, og løbet er i gang. Der er stor spænding til det sidste. Det er en lykkelig Bente, der falder ham om halsen, da han får overrakt præmien som årets derbyvinder. Ole og Bente har fundet melodien, og trætte og lykkelige vender de hjem til Enekær. Medvirkende Kjeld Nørgaard Ole. Offe Poul Richard Hans Offe, hans far Jane Thomsen Sanne Offe, hans søster Helge Kær Ulf Schmidt Mikkel Pind Lotte Tarp Henriette Asbjørn. Andersen Anders Munk Puk Schaufus Bente, hans datter Else Marie Jul Hansen Konstance, hans søster Christa Rasmussen Bokhøj Sita, hans anden hustru Lars Lundø Stefan Willers Christian Arof Jørgen Sinilje, træner Karl Stegger Fransen, sagfører Marianne Kærulf Schmidt Ellen Hans. Datter Bent Rode dommer Hugo Herrestrup Anton, gårds Karl Holger Perfort Citas advokat Jørgen Bæk læge Gunnar Nu Hansen speaker Knud. Hall est præst.